Undskyld. Sure, den har I ny, ha? I måste av på kongens nytår. Ja, vi ska på havnerundfart. Och så ska mamma ha en fadöl. Ja, oh, du min kära, du ska få en jätteglass. Må hun godt det? Eller er hun ikke for ung? Eller... Nej, det... Vidste du, at der er nogle svenske elge, der nogle gange svømmer til Danmark? Hvad? Elge. Ikke? Så svømmer de over til Danmark. Med 39 stationer er du hurtigt videre til hele byen.